Så kører vi. Så er det spændende, om den vil vise det på jeres skærm. Og det vil den godt. Goddag! Og velkommen. Jeg skal præsentere KA-perioden, og det skal jeg gøre, fordi at det jo ender med, at I en gang, når I er færdige med den her periode, så skal I have en karakter. Så bliver man helt. Når man skal have en karakter, så skal man vide, hvad det er, man skal arbejde med. Så det har jeg tænkt mig at fortælle jer lidt om. Det allerførste, jeg har tænkt mig at fortælle jer om, det er det, der skal være styrende for hele vores projekt. Det er det her, der hedder at formidle egne, fagligt begrundede opfattelser. Det er den sætning, der står flest mulige steder, når man snakker om at være professionel. Og som pædagogisk assistent, så er I jo i gang med en profession. Og professionen, det hedder at kunne være, kan man sige, faglig, fortælle andre om det, begrunde det, som I tænker på, og i forhold til, hvordan man opfatter tingene, det er jo blandt andet alt det, I har lært og alt det, I ser. Så når man skal formidle egne fagligt begrundede opfattelser, så kan man sige, at det er egentlig det, jeg skal nå sammen med jer, at I kan om 9 uger. Inden for det fag, der hedder kultur- og aktivitetsfag. Jeg har tilrettelagt det på den her måde, at formidle, det kommer til at ske i uge 41, hvor vi slutter forløbet af med nogle fremlæggelser. Derfor er den også grøn. Jeg har tilrettelagt det sådan, at I undervejs skal have noget fagligt. Og det fagligt, det er, at I kommer til at være i nogle projekter. En medieuge, en musikuge, et værkstedsforløb, 2 naturuger og et dramaforløb. Der lærer I altså noget, der hedder fagligt. Vi springer lige begrundet over, så skal vi sige opfattelser. Hvad betyder at opfatte? Opfatte, det er et andet ord for at se. Og hvis man skal opfatte noget, så skal man fortælle om det, man har set. Og derfor er det vigtigt, at I hver eneste dag, I er sammen med mig, så tager I billeder, tager noter, fotograferer, snakker, og får alle de her opfattelser samlet sammen. Altså i dag kan man skrive sin noter, hold kæft, han stod her og brædede, og vi andre vi sov 3 timer. Eller det kan være, nej, hvor interessant, jeg fatter ikke en bønne, men bare kan kunne man tage sig. Det er ikke til at vide, hvad I skriver, men det er vigtigt, at jeg pointerer allerede fra dag nummer 1, at hver eneste dag kommer I hjem med et eller andet, som I har dokumenteret. Når man skal begrunde noget, så skal man samle alt det sammen, som man har. Ligesom lægge sammen og trække fra og komme frem til et facit. Og det her facit vil være sådan, at I ender op med at have 5 e-bøger, når I når hertil. 1 e-bog for hver af de 5 fagområder. Og så kunne I godt tænke mig nu, en e-bog. Men ved I hvad? Hakuna Matata, det kommer vi til i morgen. Men altså, I ved, at det fører frem til, at alt det, I har oplevet, får I sammenfattet i nogle e-bøger, som I selvfølgelig får tid til at arbejde med hele vejen hen igennem. Og de her e-bøger, jamen der har I en masse gode grunde, som I kan fremlægge. Kan I se det? Så sådan er selve ideen. Det er altså, at tilrettelæggelsen handler om, at I kan formidle egne fagligt begrundede opfattelser. Man kan i virkeligheden give det en anden dimension. En dimension, der hedder, hvad er det så egentlig, jeg skal lære? Ja, den der farve, som I jo har noget med at opfatte, handler om, at I skal jo træne i at reflektere. Og det kommer til at fylde hele det spor, der hedder dokumentation. I det faglige forløb, altså alle de her fagdele, der skal I dels lære nogle håndværksmæssige færdigheder. Det vil altså sige, det er fingrene i trylledej, det er unga bunga nede i musik,
Det er et eller andet nede i dramaets udklædningsrum, og et eller andet med nogle biler, sikkert, i naturen. Og så er der noget KA-teori. KA-teori, det er hele, KA-bogen, som I skal kunne. Og jeg sagde, kunne, fordi det er det der fagpensum. Til gengæld får I anden litteratur. I får ikke nogen artikler, I får ikke alt muligt andet ved siden af. Det er KA-bogen og kun KA-bogen. Og den følger selvfølgelig det spor, som hedder det faglige og det håndværksmæssige spor, som har den. Hvad skal jeg så læse? Er der så nogen, der tænker? Ja, det er ret enkelt. Jeg sendte en lille mail, og så skrev der kom mange andre mails, men det tænker jeg, versionen skinner. Så jeg nåede også med at sælge en, at I dag skulle have læst kapitel 1 til kapitel 12. Er det ikke rigtigt? Og nu ved I, at til uge 34, der har I læst kapitel 7. Til 35, 36, 3, 4, 5 og så videre. Så her er der altså også nogle planlægning om, at det faglighed, der skal ske i løbet af perioden, det er selvfølgelig, at den her KA-bog plus lige lidt andet, der kommer på, ja, det er det, som I skal læse til hver eneste gang. Det er jo selvfølgelig fordi, at vi jo tænker, jamen det vi læser, det vil vi gerne vise jer i praksis. Så i dag vil jeg gerne vise jer noget om medier i praksis. Det er nemlig sådan en kulturaktivitetsfag. Det er ikke et sidde på nosefag, undskyld. Det er et gørefag. Så derfor handler det selvfølgelig om, at vi skal gøre nogle ting med hinanden. Og det vi skal gøre med hinanden, har blandt andet noget at gøre med kapitel 1 og 12. Der er nogle mål, vi skal nå. Og de mål, de står her, dem gider jeg ikke at læse op. Så bliver det en kedelig fremstilling der, men der findes 10 fagmål. Men det I skal lægge mærke til, det er, at de fagmål, der er herude, de har nogle initialer. Det er det, som underviserne har særlig grad ansvar for. Og jeg har i særlig grad ansvar for eksempel, fordi det står især her, at I skal reflektere kritisk over medier i det pædagogiske arbejde og vide noget om digitale mediers betydning. I skal have kendskab til metoder, aktiviteter osv. Så det er særligt mig, der tager mig af de her 2. Så tager jeg mig selvfølgelig også af alle de andre, men, og der var så alle, men mest dem, hvor der står mine initialer. Så der, når I har mig, så ved I også, så er det de læringsmål, vi i særlig grad prøver at sætte fokus på. Det var upædagogisk, jeg gik ud af videofeltet. Hej, jeg er her igen. Altså, i særlig grad, så er det her, I kan se, hvad det er. Og hvis vi nu putter det her med i særlig grad ind i vores model, så kan I se, at i særlig grad arbejder vi med det KA-mål, der hedder 8 i løbet af den her uge. Med Elisabeth 1 og 5, med Søren Bo 2, 3 og 6, med Knud Erik osv. Så det vil sige, at det er altid en god idé, når man studerer, lige at finde ud af, hvad er det, vi har gang i. Og det, jeg skal holde øje med, det har noget at gøre med det, der står i den her bog, og noget at gøre med det her mål. Og det er sådan en god ting, fordi når vi kommer herhen til, så ligesom siger vi, jamen, så er vi ligesom forbi mål nummer 8, og så går vi i gang med noget andet. Og de her e-bøger, det er jo dem, der samler alt det sammen, hvor I ligesom har lært noget, det samler det sammen i nogle punkter. Og så, når man skal fremlægge til sidst, ja, så kan man bare sige, Steen, kom med et KA-mål, så skal du bare lige se, hvordan man gør det her. Og det kan I selvfølgelig. Kan I følge mig indtil videre? Yes. Så formidle egne faglige begrundede opfattelser. Der kan I ligesom se modellen på, hvordan det gør. Altså, jeg forstår ikke det der med KA-mål, og så tallene. Jeg ved godt, vi må ikke... Jo, men jeg vil gerne lige hurtigt tage en reprise. Det er kapitlerne, du skal læse. Det har jeg helt styr på. Og det her KA-mål, det vil altså sige, vi tager det lige hurtigt. Mål nummer 8, reflekterer kritisk over medier. Det er fint nok, den kan vi lige tage med. Altså, vi kommer til at skal snakke om det her i løbet af den her periode, men ikke senere. Og det er godt. Vi kan godt lide noget det. Så hvis vi nu lader fremad her, så kommer vi sådan i virkeligheden til at sige, det vil jeg heller ikke gennemgå. Det er der bare, her har jeg skrevet alle de datoer op, I har undervisning. Og de, kan vi sige, det er jo mere for at få lidt overblik over det. Vi kan se, vi skal have noget drama, dukketeater og så videre, så videre. Men egentlig den endelige plan, kan man se,
der er der lige lægge mærke til det her. Der står nemlig her, at I løbet af en periode skal ud og lave et forløb. Eller I skal faktisk ikke lave et forløb, I skal faktisk lave et forløb 2. Så i uge 38 og 39, der skal I ud 2 steder. Og ikke det samme sted. Og det ene sted skal være et sted, som måske er noget, der udfordrer jer. Det vil jeg da synes. Og det andet sted skal være, hvor vi skal arbejde i feltet med nogen, som skal have noget særligt støtte. Så allerede nu skal man begynde at lægge sig i scenen. Hvor kan jeg måske komme hen? Jeg har kontakt til samtlige institutioner i Horsens, så det er ikke besværligt at finde et sted til jer. Men det kunne godt være, at der var sådan et sted, I tænker, at det kunne være sjovt at komme derhen og gøre et eller andet. Og det I skal gøre, det er noget af det, I har lært. Så det vil sige, hvis I har haft trommeleg nede ved Elisabeth, og hun har sagt, det er super godt til drenge, der sådan er lidt voldsomme. Ej, det synes jeg bare var enormt spændende, det der trommeleg og unga bunga, sådan der. Det er spændende. Men så kan det godt være, at man tænker, at måske skulle prøve at ud og prøve det med et forløb, hvor jeg laver noget musik for drenge. Der var lidt voldsomme. Og lige snart man siger, at der var lidt voldsomt, kan godt sige, så har vi et særligt behov. Og så kan det godt være, at man tænker, at det kunne være super spændende at komme ud og lave noget af det der iPad-løb, vi skal lave med Steen, med nogle SFO-børn, fordi nu har jeg været dagplejer i 20 år, ved du hvad, jeg ved sgu, hvad der er op og ned på en numse, men hvad er det lige, de gør, hvis de siger, hvad så moster, det er jeg da ikke sikker på, at jeg gider. Det kunne være, at jeg vil udfordre mig på det. Så herude det er altså den 23. og den 24. september, der skal I ud 2 steder. Må vi gerne gå sammen ud et sted? Ja, det må vi gerne. Og det er fordi, når man er ude og afprøve noget, så opstår ordet egne. Hvad opstår? Ordet egne. Jeg er interesseret i, hvad du tænker, hvad du har oplevet, og ikke hvad jeg har gjort. Så for at kunne afprøve ordet egne, så må vi bruge alt det, vi har lært til det her. Derfor kan man også sige, at hvis vi lige kiggede i den her, at den periode, der går fra den 17.9. til den 25.9. handler altså om, hvor vi er ude og har gjort os nogle erfaringer med noget, vi selv har oplevet. Så til sidst, så skal vi samle det her e-bog, vi har arbejdet på, og finde ud af, hvordan det så er, vi fremlægger. Men heldigvis er der så lang tid til, så det gider jeg ikke at gå ind på nu. Så bliver vi helt forvirret. Så hvis vi skulle slutte af med lige at se modellen igen. Der er den. Altså, vi starter turen med at lære en masse teori og en masse praksis. Inden for de 5 fagområder, medie, musik, værksted, natur og drama. Alt det, vi har lært, dokumenterer vi løbende i noget e-portfolio. Så er vi klar til at gå ud og afprøve det, vi har lært. Og det giver os nogle erfaringer, der gør, at vi lige kan samle alt det, vi ved, og fortælle det til hinanden. Sådan er forløbet. Tak for det.